til årets talentvinder ved Zulu Comedy Awards, komiker Pelle Lundberg. Mange tak. Giv lige Michael en hånd. Hold op. Kæmpe ære, og mange tak til fanklubben, fordi jeg måtte komme, og jeg skal så læse den her scene op, som aldrig blev til noget, og den er forholdsvis lang. Ikke så lang som introduktionen til mig. Men den er deroppe af. Og det er jo sådan helt klassisk, ligesom alle andre Rosenband-film, vi har det her kub i starten. Så det er noget med måske at bruge fantasien, og så tager vi den bare fra toppen af. Nu har jeg lige ordet, så kan vi så bruge det lidt. Nu nævnte Michael min podcast, jeg vil bare sige, nu vi sidder nede ved bordet, Per K. og Munker og jeg snakker om, hvor overvældende det egentlig er, og de har beskæftiget sig meget mere med Rosenbanden, end jeg har. Men man bliver overrasket hver dag nærmest over, hvor vildt et liv, det stadigvæk har her 50 år efter. Så det er kæmpe stort. Så giv en hånd til alle fans, og så selvfølgelig fanklubben, inden vi tager den her scene. Ja. Det er mislykket kup, og det var altså et manuskript med slå fejl og hakker og det hele, så det kan godt være, at jeg nogle gange lige... Nå. Nær en brochure for forsikringsselskabet Ydun. Forsiden er prydet med en tegning, der forestiller tre skumle mandspersoner, som er ved at bryde pengeskab op. Egon stemme. Det gælder forsikringsselskabet Ydun. Lokalafdelingen i Murgade, de ligger efter mine oplysninger inde med kontante pengebeløb netop på dette tidspunkt af måneden, efter inkassoforretningerne. Vi ser et kort over København. Egons finger peger på adressen i Murgade. Fingeren flytter sig til Halmtorvet. Benny skaffer en egnet vogn. Det skal være en varevogn på Halmtorvet. Vent med at tage den til 14 minutter over to. På det her tidspunkt passerer radiopatruljen. Rådhusuret viser kvart over to. Benny lusker rundt blandt de parkerede biler på Halmtorvet. Han standser ved en folkevogns varevogn og sparker lidt på dækkene for at se, om den er i orden. Han stikker noget ind gennem trækruden foran, får den vippet op, stikker hånden ind, åbner døren og sidder så bag rattet. Han rumster et øjeblik under instrumentbrættet, og selvstarteren rummer. Vi hører ikke en stemme. Du skal med det samme starte og køre Sønder Boulevard, Vesterfældevej, Platanvej. Et gardin bag førersædet trækkes til side, og et ophidset kvindeansigt kommer til syne. Bag hende ser man ind i varevognens kasse, som er møbleret og behængt med drabperler, så det ligner et boudoir. Belysningen er rød, der er champagne i en køler. På en briks fjæler sig en mandsperson i bløde puder. Damen skælder kraftigt ud. Der er ingen tvivl om, hvad hun er for en. Benny undskylder og begynder at stige ud. Gardinet trækker hurtigt for igen. Benny begynder at søge efter en anden bil. Vi hører ikke hans stemme igen. Åboulevard, Blågårdsgade, Tilkorsgade, Kjeller og jeg venter. Det er nummer 7 i gården af alt grader, og du skal komme senest 2:30. Vi ser rådhusuret, det viser 2:45. Egon og Kjeld står i en port og spejder ned ad gaden. De er trippet utålmodige. I det fjerne høres stærkt motorstøj fra en bil med beskadiget lydpotte. Motorstøjen nærmer sig og bliver ulidelig, i det Benny kører ind gennem porten og ind i gården. Nu hører vi Egons stemme igen. Skærer brænder, hydraulisk bort, forlængerledning, passer, blyant, gummihandsker, rebstig, hammer, marsel, kobind, lommelygte, målbånd. Vognen læses, mens motoren larmer. Nogle høje eksplosioner kalder en arig mandsperson til vinduet. Under hans æder og forbandelser kører vognen bort. Egons stemme. Derfra kører vi direkte til Murgade og ind i gården, hvor vi læser af. Benny åbner kælderdøren med den falske nøgle, han har lavet. Falske nøgle, og det er jeg vil prøve at sige. Varevognen holder i en mørk baggård. Værktøjet er læsset af. Benny står i en kælderhalsen og vender alle lommerne for at finde nøglen. Egon retter sine øjne mod himlen i stille bøn. Kjeld pusser næse i nervøsitet. Han lider af nervøs høfeber. Kender man jo godt. Endelig finder Benny nøglen i foret på sin jakke. Egon vil rasende af utålmodighed tage den fra ham, og ved den der af opståede kamp falder nøglen på gulvet og dumper ind i en rist. Kjeld nyser. Benny ligger sig på maven og lukker resten op og begynder at rave i mudderet i afløbet. Egon tager utålmodigt i kælderdøren, som viser sig slet ikke at være låst. Rådhusuret viser 3. Vi hører Egons stemme.
Klokken 3:18 skulle vi gerne være inde. Olsenmanden har slæbt værktøjet ind i et kælderrum. Ikke er ved at måle loftet op. Han finder et punkt og sætter et blyantskryds. Så tegner han en cirkel på loftet med blyantskrydset som centrum. Med den svære boremaskine begynder de at bore huller langs cirkelstallet. Ovenpå i forsikringsselskabets lokaler går bordet gennem gulvet. Det viser sig, at midt i den cirkel, som borehullerne danner, står et bordben fra et arbejdsbord med en masse tunge genstande. Nedenunder i kælderen skiftes man til at lægge skulder til boremaskinen. Til sidst er cirklen sluttet, og bordbenet går gennem gulvet med et øredøvende brag. I kælderen ligger kæld på gulvet, dækket af kalkpus. Ved hjælp af en rebstige er Olsenbanden kommet op i kontorerne. Man er i gang med at gøre pengeskabet klar til åbning. Vi hører Egon stemme igen. Klokken 17 minutter over 4 går nattevagten sin runde. I stedet for at lade bordbenet dumpe ned gennem hullet, kunne det være et søjleur. En gave til firmaet fra et taknemmeligt personale, og netop så stort i diameter, at det fylder hullet helt ud, når det dumper ned i kælderen. Måske kunne det være et kunstur med figurer, der vandrer rundt samtidig med timeslagene. Det kunne være Olsenbanden have meget fornøjelse af. Klokken 4:17 rasler nattevagten med nøglerne i døren. Olsenbanden holder vejret af nervøsitet. Kjeld har det største besvær med at undertrykke nysen. Nattevagten går smånyndende gennem kontorerne. Han styrer direkte mod et bestemt skrivebord, hvor han lukker skabet op og fremdrager en bolsjedåse. Ja. Med omhu udvælger han sig en dameskrå og sætter dåsen på plads igen. Kjeld er helt lilla i ansigtet af indeklemt nys. Nattevagten tøver ved en blomsterbuket. Han snuser til den, sætter den fra sig igen. Så går der et lille stykke tid, hvor han stadigvæk nynner, og så nyser han og Kjeld samtidig. Pengeskabet tages nu under behandling. Slanger og gasflasker samles. Kjeld har svejsebriller på og fører en smule nervøs intens stik mod skærebrænderen. En væsende flamme tændes. Kjeld forsøger med rystende hænder at regulere flammen, men drejer uheldigvis skruen til den forkerte side. Flammen bliver stor og voldsom og begynder at stikke under loftet, hvor sprinkleranlægget og dets ventiler er anbragt. Det lille glasrør springer, og i et nu drukner elendighederne i en trope regnskyld. Og rungende alarmklokker ringer. Egon stemme. Skulle der mod forventning ske noget uforudset, så lad for Guds skyld være med at løbe væk. Gå stille og roligt væk, som om det hele ikke ragede jer. Kjeld og Benny er i firespring på vej væk fra åstedet. Egon går roligt og behersket. En politibil kører på siden af ham. To betjente springer ud og tager ham med. Ja, sådan kunne det have været. Mm-hmm.